om aftenen, så sætter den sig hos mig. Og så kommer der lige pludselig tarm, nu skal vi lege lidt igen. Du er så dygtig. Hej Sisse, kan du fortælle Ulla, du har det godt? Hvad? Ja, det tror jeg, den har det. Jeg tror, den føler det godt tilpas i hvert fald. Nu kan det være, den kommer hen til dig med den. Ja, sig det, nu kommer hun med den. Han kom fra stuen ude i køkkenet med den, og nu er jeg sidder derude og drikker kaffe, eller hvad jeg nu gør. Så tager den fat i den, og så strammer den snoren lige så langt den kan, og så giver den ordentligt. Ja, det kan du sagtens følge op der. Mads han blev helt, Mads han, allerede at Mads han var, det er jo længe siden, det har ikke haft ret længe, Mads han legede med noget med, det var ikke lige den der, men han synes, det var rigtig sjovt at lege med den. Ja, det er din. Det er din. Hej Sisse. Hej. Kan du fortælle Ulla, du har det godt? Okay, Lemisen. Ja. Ja. Den elsker, når der kommer nogen der jo. Ja. Hej Sisse. Hej Sisse. Skal du snakke med Marianne? Hvor er de henne? Hvor er de henne, Sisse? Hvor er de henne, Sisse? Hvor er de henne? Ja, hvor er de henne?